Jo, hvad er sådan, der her, det skal gerne komme en hurtig nyhed. Summer Games Stunt Quick 2014 er i gang lige nu, som man kan se her. Det handler omkring at gennemføre spil så hurtigt som muligt, og som man kan se, så er det nu Super Mario 3D World, som er i gang med at blive gennemført så hurtigt som muligt. Og jeg synes, I burde tjekke ud. Der kommer en link ned i beskrivelsen til det hele. Og en ekstra ting, det er, at I kan gå ind på Humble Bundle-siden, hvor at man kan donere $25 og, eller mere, og så kan man få de her spil her, hvis I vil have dem. Og jeg kan især anbefale Psychonauts. Det er et mega fedt spil. Så. Og det er mere end $25 værd, men jeg synes $25 alene er det værd at købe Psychonauts for. Men uanset hvad, så vil jeg sige i hvert fald, at der kommer link ned i beskrivelsen til det hele, og I kan selv prøve at tjekke den ud. Det er jo på Twitch-kanalen. Og, hvis I betaler eller køber de her spil her, så går pengene til Læger Uden Grænser. I kan også bare donere til dem. Så mener jeg faktisk, at de vil læse nogle af de donations, der kommer op. Og det kan I jo få lov til at gøre, hvis I er heldige. Men i hvert fald, I kan komme ned i, der kommer link ned i beskrivelsen, og at I kan lave nogle kommentarer, hvis I vil det. Så jeg synes, I burde tjekke den ud, så vi ses det næste gang. Puh!